Start med at holde inde på hjemmeskærmen. Klik herefter på temaer. Så kommer du ind i en shop, hvor du kan vælge mellem temaer. Nogle af dem er gratis, og andre er betalt. Vælg det tema, du godt kan lide. Så kan du downloade temaet. Klik derefter på anvend tema. Telia til jeres måde at bruge Android på.